Hvert år afholder P3 konkurrencen Karrierekanonen, der skal hjælpe nye danske bands med at komme frem. Med bandet Anna Seth fra Aarhus, der i år deltager for anden gang. De fire drenge fra Aarhus har siden 2005 været sammen i bandet Anna Seth. I løbet af de sidste år er det virkelig begyndt at ske noget for bandet. Det virker meget som om, at nu er der ved at ske noget, så det er bare svært at sige, altså hvor vi er om 5 måneder. Vi ved ikke, nærmest ikke, hvor bandet er i næste uge. Altså. Musik, det er det vigtigste for os alle sammen. Ja. Og når man har sagt musik, jamen, så siger vi Anna Seth. I aften skal bandet spille til P3's Karrierekanon i Aarhus. De forbereder sig backstage, inden de skal imponere både dommer og publikum. Vi får kampgejst af at spille bordfodbold. Vi kommer sådan lidt i fighterstemning, hvilket smidt af på vores koncert. Franka er en af drengenes største fans. Hun har været til mange koncerter med bandet, og hun er ikke i tvivl om, hvorfor de er så specielle. Jeg har fulgt dem rigtig tæt, og jeg er vildt stor fan af dem, og ja, jeg kan bare rigtig godt lide dem. De har sådan en enorm energi i deres musik, og de er bare rigtig, rigtig fede at høre live. Det er snart tid til, at drengene skal på scenen, og nerverne begynder at melde sig. Hvordan er stemningen her kort tid, før I går på scenen? Den er lidt tense, men jo, det skal nok gå, tror vi. Altså, vi er meget spændte. Jeg er sådan lidt nervøs, og jeg smadrede min ryg i tirsdag, så jeg er sådan lidt på painkillers, så jeg skal lige vende mig til det. Men det bliver sgu fedt, det bliver fedt. Vi samles i en sådan rundkreds, arm mod arm. Så kysser vi hinanden på kinden og ønsker en anden god koncert, og så går vi op og spiller. Giv en kæmpe, kæmpe, kæmpe hånd til Anna Seth. Det er fedt at spille. Det er lækkert at spille i Aarhus. Jeg elsker at spille i Aarhus. Folk går nok op for hende, så det er lækkert. Det var pissefedt. Det var så fedt. Der var så meget energi, og jeg var bare... jeg elskede det. Aftenens koncert er forbi, og det fejres med en fælles skål. Nu går turen videre i byen for de fire drenge, og deres drømme om en pladekontrakt og masser af succes. Karrierekanonen udvælger 3-5 bands, der over sommeren vil få både spilletid i radioen og koncerter på festivaler.